Ja, hej. Og vi har et rigtig fint billede her fra en rigtig dejlig romantisk sluttid. I det her billede her vil vi gerne lige kigge lidt på den formalistiske del af billedet. Ligesom hvad der er på billedet generelt, og hvad der er, vi egentlig kan se. Og også lidt generelt om farverne og om lyset. Lyset i billedet generelt er egentlig rimelig mørkt. Vi kan se, at vi har den brune farve herovre, som egentlig er en meget mørkebrun, hvor vi har den sorte tyr, som virkelig springer frem. Hele publikum bagved er egentlig ikke vist, og det er egentlig også sort generelt. Det, der springer mest ud i lyset, er egentlig det tøj, de er på, hvor der vi ligesom skal have vores fokus på dem, kan vi forestille os, da det er de mest centrale personer, de vigtige ting i billedet. Blandt andet ham, der rider på hesten her. Han har nogle meget skrigegule bukser, og vi kan ikke undgå at få vores syn på ham. På billedet har vi noget tyrefægtning af en art. Men det er ikke kun en tyre, der er på billedet, der er også en hest. Så vi har stor, god mængde af mennesker oveni, og vi kan se ligesom, der er noget, der er ved at gå galt. Nogle gange så har vi også publikum i baggrunden, men det er egentlig visuelt fuldstændig ligegyldigt med dem. Som sagt er det menneskerne, vi har vores fokus på. Vi er lidt i tvivl om, hvad der foregår, men vi er ikke i tvivl om, at der er noget, der er ved at gå galt. Så på den måde kan man ligesom få billedets tema med, som det er vigtigt. Billedet er fra 1867 og ligger i en god slutperiode af romantismen, men går nok også lidt over i impressionismen, hvilket vi også kan se på farven og på, hvordan det hele er sløret. Vi skal ligesom, hvis vi går tæt på billedet, kan vi ikke rigtig se noget, men hvis vi er længere væk fra det, så kan vi ligesom få et større overblik over det. Jeg tænker, med farverne kan vi også godt se, at det afspejler sig lidt for romantikken og impressionismen. Vi har nogle meget varme farver, men vi har også nogle lidt lysere og køligere farver. Og så har vi den meget stilrene blå her, som også er en rimelig kold farve. Så vi får egentlig noget fra begge verdener, men der er meget impressionismen over det. Og i den økonomiske stil af det, som Philip lige vil tage. Som de kommer lidt yes. Ja. Billedet det er malet af hvem egentlig? Det er malet af Maria Fontoni, som er en spansk kunstner, som vi kommer ind på i vores biografiske metode. Yes, fra Katalonien, hvor der er fokus på, igen som Oliver sagde, det er lidt det samme, men der igen er et fokus i billedet, og det er mest tyren. Selvom at billedet dog er bygget op om de andre farver rundt omkring billedet, men det er dog tyren, man lægger mest mærke til. Yes. Ja, grund til at det egentlig mest af tyren er, at tyren er meget sort i det, men alt udenom er meget farvefuld, så tyren springer meget igennem der. Og tyren den er også stor, så man lægger mærke til den i forhold til. Det er præcis, og det er ligesom det, den er ikon for, den der mandighed, og den har det der virkelig macho over sig, sådan en tyr. Ja. Ellers så er der præcis så meget der. Nej, tyren er nok det største ikon. De andre mennesker på billedet bliver nok ikoniseret som skurkene, fordi man ved, hvordan der tyrefægtning er, men det var måske ikke noget, man rigtig fokuseret på dengang i billederne. Men tyren er det største ikon, som vi ligesom har i billedet. Vi har også en hernede bagved, som er skadet, og det kan nok fortælle lidt om, at tyren kan være farlig, og at selve det, de er gang i, egentlig er farligt generelt. Det er lidt specielt ved billedet, det er faktisk, at den sorte tyr nærmest bliver omsluttet af farverne, for eksempel den blå farve, som vi har her, og den gule her, og den grønne her, og alle de andre farver omslutter nærmest tyren, så man får fokus på lige præcis tyren. Yes. Godt. Og vi havde lige nævnt selve kunstneren af det, men det kan vi lige hurtigt komme ind på den kunstner. Det er som sagt Maria Fontoni, som er en mand fra Spanien, fra Katalonien, og var en af de mest kendte kunstnere i sin tid, indtil at han døde i slut 90'erne. Så han var meget kendt for at skrive de her impressionistiske og romantistiske billeder her. Mm-hmm. Og så vil vi i vores komparative metode, der vil vi sammenligne billedet med det her billede, der kommer lige hernede. Det her billede, vi har hernede. Så de kan komme dernede en gang. Det kan vi godt. Det kan vi prøve på, ja.
Skal jeg have den? Jamen, du kan godt det er et billede fra maj 2013, hvor at Manchester City møder Queen's Park Rangers. Og det der sker på billedet, det er faktisk næsten det samme som overstående. Phil Barton, som vi ser her med nummer 17 på ryggen, han er omringet af Manchester City-spillerne. Her ser vi altså, han er igen i fokus, han er lukket inde af de andre, og så har han også lidt sjovt med farvesymbolikken, ligesom vi har i overstående billede. Så er der ligesom altså en kontrast mellem farverne, og igen, som øverste, så er der ikke rigtig, der er kun fokus på forgrunden, og det ligner faktisk lidt sjovt, at publikum faktisk er malet impressionistisk, ligesom overstående billede. Der er faktisk nogle farver også. Der er en blå farve, som er på øverste. Der er også en rød farve, som er på øverste, som ligesom går igen. Som ligesom gør, at billedet faktisk minder overraskende meget om hinanden. Man kan også se baggrunden, en mand der ligger ned, en mand der er på banen. Faktisk, ja, samme ting der sker på billedet. Også som Oliver han sagde, at vi er ikke helt sikre på hvad der er sket. Hvis man nu ikke ved hvad der er sket, så får man ligesom et billede af at der sker noget tragisk. Yes. Ja. Her kan vi ligesom se ham der ligger ned, hvor vi kan få et bedre skud af ham. Screencast gør at vi ikke kan få hele billedet med, så derfor ruller vi lige op og ned. Men vi kan ligesom se ham her, hvor der vi kan også lægge det i kontrast med manden som ligger lige heroppe i toppen. Ja. Derfor finder vi at billederne er meget ens, men de er også lidt forskellige fra hinanden, men det er sjovt, at de er ens trods deres stilperiode. Og det ene billede er selvfølgelig fiktionelt og malet, og hvor det andet billede er taget. Det er ligesom et taget billede, det er et snap. Men de minder stadigvæk meget om hinanden, og det er ligesom det her spil her, der kører mellem billederne med, at heroppe har vi et andet spil, der er farligt, men med dyr, men hernede har vi egentlig bare menneskeresten, men folk bliver stadigvæk skadet, og der kommer stadigvæk de samme ting i fokus på den farlige mand. Så det er det, vi har at sige om de her billeder her. Tak.